Tester. Yes. I denne video skal vi bevise denne her formel for, hvordan man finder afstanden mellem et punkt og en linje. Punktet P, som er koordinaterne x1 og y1. Den her linje, som er givet ved ax plus by plus c er lig med 0. Og vi ved jo, at den korteste afstand fra punktet til den her linje er en ret linje, som er vinkelret. Det vil ikke være, hvis det går sådan her, eller sådan her. Ja, og vi har jo den her formel til at finde afstanden her fra punktet P til linjen L, som er vinkelret. Og den skal vi så bevise. Vi vælger at tegne en normalvektor, som går fra linjen her, L. Det er normalvektoren. Og så tager man, for at gøre det mere overskueligt, tager man en tilfældigt punkt P0, sætter den herop, altså, og vi vælger selvfølgelig at gøre sådan, så den også er forbundet til normalvektoren, for at gøre det lettere for os selv. Og vektoren har så koordinaterne x1 minus x0 og y1 minus y0. Og hvis vi projekterer den her over den normale vektor, som vi skal her, så gælder der jo, at hele den her, det er jo det samme som den her, som man kan tydeligt se. Det her, samme afstand som det her, samme længde. Og når man projekterer den her hertil, så sker der altså det her. Man ved at, hvad var det nu? Vi har jo den her regel, der hedder at BA, det er det samme som altså den her formel, det er den jeg skal bruge. Hvad jeg fandt ud af for tidligere, altså P0, Pn. Jeg skal bruge den her formel til det. Så i stedet for A, så sætter vi P0, P. Nej, vores A her er N. Vores A er N her. Og vores B, det er P0, P. Divideret med vores N. A i formlen her, men N i vores tilfælde. Gå videre. Så husker vi jo, at A, N herover, det er en normalvektor. Og normalvektor, det er jo det er det samme som, det står også her. Normalvektoren, det har her A, B. Står der, check. Hvad er så forskellen hernede? Det er fordi, det er jo længden af normalvektoren. Længden af normalvektoren, der finder man, hvad jeg siger, kvadratroden af AN plus BN. Det er derfor, der står AN plus BN hernede. Og vores P0P, den har vi jo også. Det var her, ja, P0P. Lige med det her, perfekt. Sætter det derind. Så prikker vi dem sammen, altså prikproduktet. Og det gør man ved at sige ganger x1 minus x0 med A, y1 minus y0 med B. Sætter dem ud for parentesen, check. Gang ind i parentesen hernede. Og så vælger vi at gøre det mere overskueligt ved at kalde minus b y0 og minus x0 for c. Og så, ja, står der også her, ja. Og så hvis vi kigger, så ender vi med den samme formel, som vi starter med. Det, og så det.